En vindmølle er opbygget af en rotor, som især for oven, og nacellen, som er møllehuset. Hele møllen står på en lang stolpe, som vi kalder tårnet. Så står den selvfølgelig på fundamentet. I den store kasse på toppen af vindmøllen, altså vindmøllehuset, sidder der en rotationsakse, gear, rotor og en generator. Processen fungerer således. Vinden får vingerne på vindmøllen til at rotere og sætter en generator ind i vindmøllen i gang. Generatoren omdanner den mekaniske energi fra vinden til elektrisk energi. Alt dette sker inde i vindmøllen, hvor der er en rotor, gearkasse og generator. Generatoren sender vekselstrøm ud, men frekvensen er ikke den samme som den, vi bruger hjemme, og derfor laver vindmøllen vekselstrøm med den forkerte frekvens om til jævnstrøm, så den bedre kan lave vekselstrøm med den rigtige frekvens, som vi skal bruge. Derfor sender den strøm ud på nettet. Vindmøller findes overalt i landet, både på landjord, men også i havet. For at udnytte de danske vindforhold optimalt, har man valgt at placere møllerne steder på et fladt eller højtliggende terræn, idet vindhastigheden her ikke vil blive formindsket af f.eks. træer eller højhuse. Vi får omkring 20% af vores samlede energi fra vindenergi, hvilket er en stor procentdel, taget i betragtning, at lande som f.eks. Tyskland og USA får henholdsvis 10 og 4% af deres energi fra deres vindmøller. I 2009 udgjorde den samlede produktion fra de danske vindmøller i alt 6,7 milliarder kWh, svarende til det årlige forbrug i ca. 1,5 millioner parcelhuse. Vindhastigheden skal være over 5 meter i sekundet, for at en vindmølle kan lave energi ud af det. Og i Danmark, der får vi vinden ind på vestkysten, og der er rigtig meget af den, men der er ikke nok til, at vi udelukkende kan bruge vindenergi. Men den største effekt af en vindmølle vil vi få, hvis vi stiller alle vores vindmøller ved vestkysten. For Danmarkskortet viser den røde farve, hvor det blæser mest, og den mørkeblå farve, hvor det blæser mindst. CO2-neutralitet betyder, at energikilden ikke udleder mere CO2, end den optager selv. Vindmølleenergi er CO2-neutral, hvilket er en rigtig god ting. Med miljøbriller på er vindmøller altså en god idé. Men noget dårligt ved dem er, at de larmer og fylder, og nogen vil også mene, at de ikke er så pæne til at stå. Man kan desværre ikke nøjes med vindenergi, fordi man jo ikke altid kan regne med, at det blæser lige meget. Nogle gange vil man komme ud for, at vindmøllerne ikke producerer nok energi til at dække strømbehovet. Omvendt vil man andre gange komme ud for, at der bliver produceret for meget energi. På nuværende tidspunkt er det ikke muligt at opbevare elektricitet uden store effektmæssige eller økonomiske tab. Altså er forsyningssikkerheden alt for usikker til udelukkende at bruge vindenergi. De fleste vindmøller er designet til først at starte med at rotere ved en vindhastighed på 3-5 meter i sekundet. Under den hastighed vil vindgeneratoren virke som en motor og bruge strøm i stedet for. Mellem 5-13 meter i sekundet stiger udgangseffekten med stigende vindhastighed. Den optimale produktion opnås ved en vindhastighed fra 13-15 meter i sekundet. Derefter vil rotorens omdrejningstal reduceres ved enten at stalle eller pitche vingerne, for at der ikke sker skader på vindmøllen. Ved en hastighed på 25 meter i sekundet eller derover stoppes vindmøllen helt ved at krøje nacellen ud af vinden. Det er en win-win situation, og du må ikke sige det til nogen. Det er bare for sjov. Når møllen gør sin ting, kommer strømmen vidt omkring. Næsten kan man ikke få at se, det er der ikke noget at gøre ved. Så ved du det. Men når Christine svinger med sin vindmøllevinger, så er det let at gætte, at det blæser. Blæser på din mor, blæser på Christine, blæser på alle her på gym og får dem til at grine. Blæser på din bror, blæser på din gecko, blæser på alt, blæser styrer mit ego. Det er en win-win situation, og du må ikke sige det til nogen. Det er bare for sjov. Når møllen gør sin ting, kommer strømmen vidt omkring. I Danmark, der blæser det meget, så over 5.000 vindmøller er arvet. Vinden er gratis, hvilket er meget billigt, og nogle gange ja, så har vi rigeligt. Vi har vindmøllerne i vindmøllepakker, de står i havet,
Og på græsmarker, de står i et mønster, som er stærkt og solidt, så vi udnytter vinden så meget som muligt. Det er en win-win situation, og du må ikke sige det til nogen. Det er bare for sjov. Når møllen gør sin ting, kommer strømmen vidt omkring. Blæsten kan man ikke få at se, det er der ikke noget at gøre ved. Så ved du det. Strømmen laves med en generator, og rotationen gør, at møllen starter. I Danmark har vi vældig meget vind, men hvis ikke det blæser, så sker der ingenting. Med ingenting bliver kaffen ikke klar, så let en lille vind, det vil være rart. Det er en win-win situation, og du må ikke sige det til nogen. Det er bare for sjov. Når møllen gør sin ting, kommer strømmen vidt omkring. Det er en win-win situation, og du må ikke sige det til nogen. Det er bare for sjov. Når møllen gør sin ting, kommer strømmen vidt omkring. Og her på falderebet kan jeg så informere om, at effektformlen er E er lige med P gange delta T. Illuminati T. Når jeg er så med al den vindenergi, vi producerer i Danmark, vil din bedstemor kunne koge 734.246,575 gryder pasta om dagen. Det er ret meget. Ja.